What's up guys? Vi laver Q&A bus. Wow. Comedy-bussen. Comedy-bussen. Det bliver en ny serie på Kanalen. Godt, vi spørger David nogle spørgsmål, og så ser Nej, vi, jeg hvordan hedder det går. Dorte. Okay, Dorte. Dorte. Vi spørger Dorte. Ja. Og mit rigtige navn, det er altså David. Men Hvad er din yndlingsrejse? hvad er din yndlingsrejse? Til Japan. Til Japan, okay. Til Japan. Hvad lavede du i Japan? Han har aldrig været der. Hvad lavede du i Japan? Hvad lavede du i Japan? Hundet. David. Okay. Hvis du lærer Sådan der. Jeg vil gerne lære pige udenad. Ja, det var Hvad for en værdighed vil du gerne lære? ja, Pige udenad. det er hvad Okay. han gerne vil lære. Okay, Ja. Pige udenad. godt. Lad være, Emil. Det er min telefon. Hvad motiverer dig mest i dag? Motiverer mig mest i dag, Ja. at jeg skal hjem til min tandløs spise. Jeg skal skide. At jeg skal gule med trommen. Det gør jeg hver fredag. Nej, David, du er glad, fordi du skal skide. Nej, Maja, så du, hvad Jeppe laver på 5. B. Han går til kæphest og fandt deres kæphest på Google. Hvad? Hvis du kunne møde en kendt person, levende eller død, hvem skulle det være? Det skulle være Michael Jackson. Vidste du, han var faktisk rigtig god med børn? Han var dem, der han gjorde børn glade. Ja. Nej, Michael Jackson havde haft et afsnit med The Simpsons, men det blev taget ned, fordi at nogen siger, at der er sket det med... Ja, okay. Der er sket med... Ikke kloge. Ikke det nørd lige nu. Nej. Ikke det nørd. Nej, Du er en favor. hvad er den bedste bog eller film, du har oplevet? Den bedste bog Eller film? eller film, den bedste bog, jeg har oplevet. Det er Harry Potter 1, 2 og 3. Ja, okay. Hvad? Film. Og film, det var også Harry Potter 1, 2 og 3. Oh my god. Hvad? Må jeg ikke læse? Oh my god, Hvis du skulle bo i et andet land i et år, hvilket vil du vælge? Tyskland. Nej. Italien. Okay. Fordi at der taler de latin. Hvad er noget, altid vil prøve, men har aldrig gjort det? Hvad? Hvad er noget, du gerne vil prøve, men aldrig har gjort det? Bungee jump. Ej, har du aldrig prøvet det? Det er fucking sjovt. Det har det ikke. Godt. Bungee jump, der hvor man hopper ned på et træ med, eller bliver hejst op i 200 meters højde, og hopper ned med en elastik i ryggen. Jeg tænkte, det der var, man sad fast. Hvad gør en dag perfekt for dig? En dag er perfekt for mig. At skide. At skide. Ja, okay. Det er faktisk sjældent, At jeg kan skide. Det er faktisk sjældent, jeg gør det for at sige det. Hvad råd vil du give til dit yngre dig? Mit yngre mig, Ikke være venner med Niklas eller Silas. ikke sig til min mor, vi skal flytte her fra Tønder af. Vi skal flytte fra Tønder. Tønder er en psykopatisk by. Oh, fuck. Nå. Okay. Hvad er noget altid får dig til at grine? Hvad? Hvad er noget, der altid får dig til at grine? Anders Fortman. Hvad? Anders Fortman. Når der er hvad? Anders Fortman. Anders Fortman. Han er fucking sjov. Okay, David, hvad er noget, du virkelig godt kan lide? Noget, jeg virkelig godt kan lide. Mm. Femboys. Fordi jeg er en. Ja. Når det I ikke ser på min kanal, alle de videoer der er private, det er altså hvor jeg hopper rundt som en femboy. Blandt med en furry.
John Deere. Nå, ja, videoen er 5 minutter lang. Skal vi bare stoppe? Ja, stop den her. Vi ses! Vi ses.